Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer ind på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Hello and welcome herein in my channel Wicked Mantis. And this mal is the 2, Achtung 2, Star Trek, the official Raumschiff Sammlung. Und ist, vil du være, jeg laver bare gas, det er ikke tysk kanal. Men det er fordi, jeg købte på en tysk. Ja, vi skal snakke om Star Trek, the official Starship Collection. Og hæfte nummer 2, og det er USS Enterprise NCC 1701, og det er fra 22.071, og ja, det er gået ikke så langt fra, at jeg har lagt den her op, og vi skal se på lidt forskellige ting, og hæfter og modellen, som jeg ser frem til. Og ja, men lad os gå i gang. Og det er, her har vi hæfte 2. Og som I kan se, at det er en Constitution klasse. Og det er, den blev sat i luften og 22.071. Og, og længde, det er 305 meter. Og hvor mange dæk der er. Nummer af dæk, det er 21, som I kan se. Så lad os blive videre. Alt står på tysk, for jeg købte på tysk. Jeg er okay god til tysk, men ikke så meget. Jeg går mere efter, hvad jeg har set i film og tv-serier. Her har vi overview, så vi kan se, hvad vi kan forvente de her forskellige ting i den her magasin. Og jeg er velkommen til at trykke på pause, zoome eller tage screenshot for at læse det selv, hvis I også kan tysk. Eller så er der også på nettet, som man kan se på hæfterne. Her er det forskellige specifikationer. Og her har vi så selve Enterprise'en, og det er nok fra den første film, Star Trek The Motion Picture. Og det kan også være fra selve film nummer 2, The Wrath of Khan, fordi den er også med i toren. Og her har vi et rigtig fedt billede af selve NCC 1701, rumskibet, som er en refit fra de originale tv-serie, the original serie, med Captain Kirk og Spock og alle dem. Og her har vi fra billederne fra den første film, hvor de møder V'ger. Den har lavet sådan et beskyttelse skjold-agtigt tog ud i rummet, og så skal de derind. Og det her, det er nok taget fra The Wrath of Khan, hvor de kæmper mod en mod Khan med en anden rumskib, som jeg skal se her. Her er scenerne fra toren, hvor de slås og bekæmper og sådan nogle ting. Og her har vi så lidt fra, jeg ved ikke om det er selv for inden for broen, det tror jeg ikke. Jeg tror det er fra toren. Eller etteren faktisk, det er fra etteren, fordi i toren bærer de sådan noget rød uniform. Og her har vi så, hvor det gør sig klar. Og der har vi data feed. Her på tysk hedder det data storm. Umbart. Så lad os gå videre. Og her har vi tri-docken, hvor det bliver repareret eller opdateret. Og her har vi så
rumskibet 1701, hvor den er blevet refittet, hvor den har været ude at rejse i 5 år, tror jeg, det er sådan, det var. Og så kom den tilbage, og så skulle den opgraderes, og som det der var. Og her kan vi så se, at den er på vej til at blive repareret, eller den kunne have været klar til at komme ud og flyve. Her ser vi bagsiden af den. Den er klar til at komme afsted. Og der er lidt forskellige her. Det er rigtig fedt. Her har vi hele detaljerne af rumskibet, og jeg har ikke det her stykke papir, der var i den tidligere episode. Og her har vi så siden, halsen og hovedet, og sådan ud af siden. Bagsiden, hvor de har også deres rumkapsler, som de flyver ind, og sådan lidt forskellige. Og her har vi bagsiden af hovedet, af tallerken. Rigtig fedt. Og her har vi hele fra top til ned modellen, som vi ser fra op og ned af. Rigtig, rigtig fedt. Og her har vi fra siden. Og her har vi kaptajnens bro. Og der står lidt ved, I kan selv få lov til at studere det lidt mere med at gøre, I har lyst til. Og her har vi så billederne fra, også fra filmen lidt. Det er lidt concept art, tror jeg det er. Hvordan skibet ville have set ud førhen. Som I kan se, så har det så fået en helt anden design, hvis det har valgt det. Jeg synes, det ser lidt specielt ud. Ikke noget originalt. Og hvordan de der rør har været sat placeret, og hvordan det har set anderledes ud. Ja, rigtig, rigtig fedt concept art. Og jeg ved faktisk ikke, jeg tror også, det er Robert Probe. Jeg ved faktisk ikke, hvem der har lavet det. Jeg tror, det er faktisk er Matt Jefferies, som har lavet konceptet, tror jeg. Men det minder meget også om Ralph McQuarrie, der også lavede Star Wars skibenes design tilbage derfra. Så jeg tror måske, det er også ham. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke tid til at læse alt på tysk. Her er der flere concept art og nogle idéer, hvordan skibet vil have set ud. Her har vi sådan lidt tykkere krop, hvordan det har set ud lidt bredere, og lyset, og sådan lidt forskellige. Det er fedt. Her har vi set, hvordan, jeg tror det er foran, hvordan de har set ved halsen, om det skal være delt op i et, eller delt op i hele, med en ekstra lys i midten, eller det skulle have set sådan noget med lidt bredere lys. Jamen, der er jo forskellige koncept. Her har vi så, hvordan de kan komme i de forskellige positioner og arbejdspladser og sådan lidt. Rigtig, rigtig cool. Og så har vi så lidt film, hvor de filmer, som jeg sagde før. Også at de bruger nogle store modeller til at lave nogle af de der flyvesekvenser og kampsekvenser og sådan lidt forskellige fra både fra filmen The Motion Picture og Wrath of Khan. Og her har vi så nogle modeller fra, de gør sig klar, og her har de så, at de ved at bygge det. Det er faktisk rigtig, rigtig stort model, de har bygget for at få hele detaljer med til. Så har vi lidt fra lidt ekstra trivia her fra de skyder fra filmen nummer 2, Wrath of Khan. Og her har vi så lidt trivia. Sådan Weissenverdens, står der på tysk. Og her har vi så fra også fra toren, hvor de ser rumskibet eksplodere, og den styrter ned. Og det er der, hvor Genesis-planeten er, hvor de har skabt en planet, og de skal til at finde Spock, eller sådan noget. Og det næste issue, som jeg faktisk ikke har hjemme endnu, og jeg håber, jeg får, det er Enterprise NX-01 fra tv-serien Star Trek Enterprise. Og jeg håber, jeg kan finde en, hvor der også er et hæfte med. Det vil være rigtig, rigtig fedt. Og hæfte 4, det ser sådan der ud. Det er jo
Klingons Bird of Prey bliver rigtig, rigtig fedt at få skaffet. Og bagsiden, sådan her. Så nu vil jeg synes, vi skulle gå i gang med selve modellen. Så har vi her USS Enterprise NCC 1701. Og rigtig, rigtig fed. Her har vi forsiden. Den her gang har jeg gjort det rigtigt. For siden, bagsiden, den anden side, bunden og forsiden, som I har set. Så den her er rigtig. Jeg ved ikke, om den er ny, for jeg har købt den igen. Og jeg har givet den ene til byttebrieren. Og hvis I ikke ved, hvad han er, så er han faktisk en, der arbejder nede i Kolding. Det hedder byttecentralen. Og han er altså rigtig hyggelig at snakke med. Og så fik han så den samme model, som jeg fik her, men jeg havde den nummer 2. Jeg købte denne her nummer 2 gang, så tænkte jeg, at han kunne få den ene. Også fordi han er stor Star Trek fan. Så nu skal jeg lige passe på her. Her har vi, fjerner lige det her. Her har vi selve skibet. Modellen. Så kommer der en holder. Og det, der skal sidde fast på basen. Og det ser ud til, det er helt nyt, fordi jeg har helt wrapped sammen og det hele. Så det er ret nyt. Så jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg åbner det her. Sådan. Her har vi basen. Ligesom sidst. Og her så står der USS Enterprise NCC-1701. Rigtig, rigtig fed. Og stof her noget. Og hård plast. Måske noget diecast. Noget hård, med, i hvert fald noget hård plast. Så. Og rigtig fed. Og sådan, undskyld. Så lad os gå i gang. Men det første, vi skal se på, det er selvfølgelig modellen. Og den ser rigtig, rigtig fed ud. Så tallerken. Ikke så meget detaljer, ingen vinduer, ingen, ja, man kan se, det er NCC-1701 af USS Enterprise. Og det her kaptajn og Chakotay og Spock sidder, står, og dem forskelligt. Uhura, tror jeg, hun hedder, og jamen, rigtig, rigtig fed. Ikke så mange detaljer, synes jeg ikke. Lille små vinduer her. Jeg tror, det er kantinen og sådan nogle ting. Det er kantinen, de sidder og spiser. Og så her kan det være noget syg medicin eller et eller andet steder. Rigtig, rigtig nice. Meget, meget simpel model. Ingen vinduer heroppe. Ja. Og så har de sådan en. Jeg kan ikke lige huske, hvad de bruger den til. Jeg vender lige på hovedet. Her ser vi bagsiden. NCC 1701. Rigtig cool design. Og jeg vender den lige på hovedet, fordi at tallerkens hoved afskærmer detaljerne fra de forskellige detaljer på den. Og her er det sådan noget gennemsigtigt noget. Rigtig fed. Så har vi benene, eller armene, jeg ved ikke hvad jeg kalder, og er bygget med sådan noget specielt gennemsigtigt plastik. Så du, hvis du lyser op på den, så lyser det sådan igennem. Og herom rigtig, rigtig fed. Ikke så meget detaljer. Måske en lille smule. Der er lidt nogle bogstaver her. Jeg ved ikke, om I kan se det sådan ordentligt. Men der står sådan lidt. Der står NCC 1701. Man kan i hvert fald godt se det lidt der. Og I kan se det nu. Den har zoomet. Og det her, I har potten. De flyver ind med deres pot. Det er et lille shuttle. Og her har vi så også logoet med Earth Federation logo. Og jeg kalder det Star Trek logo. Og her har vi sådan lidt mere detalje her. Og jamen, det er så fedt. Jeg synes, det er fedt, de har lavet sådan ligesom om man skal holde den her. Og så. Men det er sådan design virkelig også er. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan sige her udover. Det er rigtig, rigtig fedt. Og her sidder kaptajnen, som jeg nok sagde før. Jamen, jeg synes, det er rigtig fedt. Og det her, det er plastik herfra. Og hele vejen, det er plastik. Kun selve hovedet er diecast.
Så virkelig, virkelig fed. Så ja. Og lad os sætte det her på med stand. Jeg tror næsten, det er lige meget, hvor de skal stå. Det skal sættes først her. Så. Og jeg kan ikke helt huske, hvordan den skal sidde fast. Den tror, den skal sidde sådan her. Og så langt ind tilbage ind. Og så sådan. Yes. Og den sidder også sådan lidt, hvor den skal lave position, så den sidder lige fast med kroppen. Så man kan godt se, at den har en lille runding ved det gennemsigtige. Så den skal passe lige til kroppen her. Og den skal passe ind til tallerkens hoved. Og lad os se lidt nærmere på det. Så får vi lige et lille overview. 360 grader. Rigtig, rigtig fed. Og det ligner, det flyver. Så rigtig, rigtig nice. Sådan. Det er et virkelig fed model. Og jeg samler både på film, tv-serier og modellerne og sådan lidt hister her. Måske samler jeg også på deres t-shirt, som jeg har set lidt på. Og glæder mig til at komme i gang. Rigtig fed design. Og klart anbefalt for dem, der er Star Trek fans. Trekkie fans og så meget andet. Så der er ikke mere at sige. Jamen, det er alt hvad jeg vil sige. Jeg vil sige klart anbefales til Star Trek fans. Og jeg må sige, modellen er meget, meget simpel. Ikke så meget detalje som den første model jeg havde før. Men også fordi at den er meget akkurat. Der var ikke så meget detalje, fordi det er jo lidt mere tilbage i tiden. Og der havde de ikke så meget, måske ikke så meget idéer, men det ville have måske set lidt anderledes ud, hvis det var lidt længere ud i fremtiden, I havde tænkt på at lave Star Trek. Klart anbefales. Jeg fik så skaffet mig den tyske hæfte. Jeg kunne ikke finde den på den engelske, så har det måske været en lille smule nemmere at læse for mig, men det har været lidt nemt at sådan prøve lige at finde ud af, hvad det har stået der. Men ellers 10 ud af 10, jeg ved ikke, jeg vil også give den anden 10 ud af 10, men klart anbefales. Jeg købte den på Amazon, så hvis I vil have den, skal I være ret hurtigt, fordi de er ikke nemme at skaffe de gamle af dem. Men jo længere jeg kommer ud med flere hæfter, og jo længere kan det være nemmere at skaffe den, fordi så når jeg der, hvor de lige udgiver dem. Ja, til vi næste gang vi ses, og ser på det næste hæfte i hæfte 3. Til vi ses. Hej hej!